Jeg havde lige pakket kaktus, du skulle. Hvordan havde du en kaktus? Okay. Hvordan har kaktusen det? Hvordan har kaktusen det? Du sagde bare, jeg henter lige til kaktusen i 2 sekunder. Hva? Eller en kaktus i 2 sekunder. Nå, no, fuck man. Snakker du om en kaktus? Det var sgu da dig, der sagde, jeg henter lige kaktusen i 2 sekunder. Så, hvis du skal game med en eller anden speciel kaktus, Bernard. Det skal jeg ikke hænge mig.